I dag skal vi ændre verden. Du har et spejl, og jeg har en kassettebåndoptager, så tager vi den derfra, så går vi ud og kigger på det. Så ser vi en mand med hår ned i øjnene, og så ser vi et barn løbe rundt med en saks. Så ser vi manden hamre ind i en løftepæl, og så ser vi barnets mor komme løbende panisk herhen. Så griber vi ind. Så ændrer vi verden. Så tager vi barnets saks og klipper mandens hår. Og så ser han sig i spejlet, og så siger han tak. Så når moren endelig herhen, og hun siger tak, vi har det på bånd. Så har vi en saks, og så har vi et spejl, så har vi lidt pandehår og to tak på bånd. Så tager vi den derfra, så kigger vi på det. Så ser vi en ung kvinde med knold i nakken. Og så ser vi en mand med en kæp i øret. Så ser vi hende forsøge og forføre manden. Og så ser vi manden lalle ufokuseret rundt. Så griber vi ind. Så ændrer vi verden. Så tager vi kvindens hårelastik og lader hendes hår flagre frit. Og så tager vi kæppen ud af mandens øre og giver ham klarheden tilbage. Og så finder de hinanden, og så siger de, tak, tak, vi har det på bånd. Så har vi en kæp, og så har vi en hårelastik, så har vi en saks, og så har vi et spejl, så har vi lidt pandehår og fire tak på bånd. Så tager vi den derfra, så kigger vi på det. Så ligger vi spejlet på jorden og kigger ned i det. Så ser vi sgu pludselig himlen og ser vores grimasse. Så ser vi ser der lidt mutte ud. Så griber vi ind. Så ændrer vi verden. Så tager vi mandens pandehår og folder det på midten. Så spænder vi det på kæppen med hårelastikken. Så har vi en pensel. Og så skærer vi os med saksen og dypper penslen i blodet. Og så maler vi på spejlet et smil. Så kigger vi på det. Og så ser vi smiler. Så har vi ændret verden. Og så siger vi tak for i dag, og går hjem i seng, så har vi næste morgen et smilende spejl, og så har vi næste morgen et bånd fuld af takker. Så tager vi den derfra, så ændrer vi verden, så bukker vi små tandhjul af båndet med takkerne, og så tager vi spejlet ned og giver det videre til vores nabo, så sætter vi alle tandhjulene på plads i systemet, så kigger vi på det og ser resultatet, så ser de, vi smiler, og de siger tak. Og vi siger selv tak.